Yes, i dag der er det nemlig en god ja. Det er en YouTuber, der laver random indhold, kan jeg forstå på det hele. Som laver vlogs og bare viser din dagligdag. Det er egentlig meget fint. Det er meget bedre content end ham der Setkings vi anmeldte sidste video. Som i virkeligheden bare taber, men jeg synes faktisk, du laver nogle okay videoer. Lockdown, en person der snakker om adoption. Og alle respekt for det du content du laver. Du laver noget som taber, som Setkings ikke laver. Det synes jeg er rigtig godt. Du får dog ikke lige så mange visninger, men ja, kvalitet frem først. Så du laver nogle rigtig fine videoer. Men det jeg sidder og tænker over, det er når man går ind på din kanal, så kan man se, at du har lavet video med den der taber Setkings. Det trækker meget ned, fordi ja, han gør ikke en skid ud af sine videoer. Og det er rigtig træls. Så kan jeg se her noget, du spiller Minecraft. Ej, det er sgu også uheldigt. Det er det da også, altså, at du spiller Minecraft. Det gør ham den sidste YouTube. Jeg kan se, at du måske er ved at stoppe med at spille Minecraft, fordi du spillede det for 3 måneder siden. Og du er lidt stille stoppet med at uploade det på din YouTube-kanal. Så jeg går stærkt ud fra, at du ikke laver det mere. Men stadig holder du dig til det der default YouTube. Det der fine Simone-content. Og ja, det synes jeg egentlig er noget værre lorte-content, hvis jeg skal sige helt ærligt. Men ja, igen, det er bedre end Setkings pis, at sidde og uploader. Så ja. Lad os lige prøve at se en af dine videoer her, og se hvad jeg ærligt synes om den. Ja. Jeg synes det er meget fint, du redigerer det rigtig godt. Du snakker rigtig godt ud til publikum. Men nogle gange aner jeg bare ikke, hvad du laver, og det pisser mig i. Og det er derfor, at jeg synes, at jeg vil ikke sige, at du er en dårlig YouTuber. Jeg vil heller ikke sige, at du er en fantastisk YouTuber. Du gør det, du skal lave, det er helt fint. Noget af det er noget værre lort, hvis jeg skal sige det lige ud. Og noget andet, det er faktisk noget, der faktisk fungerer. Noget rimelig godt. Så alligevel, hvis jeg skal sige en hel del, så er du at tabe kategorien. Begynder at tabe. Yes. Og tak fordi I alle sammen så med. Og ja, den næste vi kommer til at anmelde, det er Kralle TV. Ja. Så ja. Se frem til det, og så må I have en fucking god dag. Hej.